Altså, tag det roligt. I skulle starte 23.38. Jeg har lagt en plan, ikke? Ikke hunse, ikke hunse. Tag en pilsene. Jamen, der skete ikke noget, mester. Jeg er faldbar. Jeg er faldbar. Nitroglycerin koster sgu penge. Jeg har tit sagt til dig, at du ikke må gå og klatre med den. Hvad? Mester. Mester. Du må tage min ordentlig knald. Åh, det var sgu ikke noget. Så skulle jeg fandme bare høre. Nå, vi må hellere gå til den. Slid og slæbe, må man. Slid og Måske skulle vi vente til en anden dag, Harry. Sludder, vrøv. Jeg er lige stødet i dag. Harry. Se, gamle lort. Harry. Tror du ikke heller, jeg skal... Kom ind. Jeg kører fandme bedst med en lille skide på det. Det gør fandme bare at se her. Så... Er der med, kammerat? Hvad skal du? Ja! Det kan godt være, at du hellere må tage rette. Lad os gå.